Så, og det er... Det er min lille ven, der ligger så oppe i front. Hvad sker der for det? Jamen, jeg tror... Nej, idiot, hvis han ødelægger den her taktikken for os. Jeg overvejer at råbe til ham, at han bare skal have faldet tilbage. Godt, Søren. Godt, Søren. Bliv ved der. Ja, men det var det. Det var ikke engang 200 meter. Det var fandme en god hardy, havde fat sig, fået sig der. Så er det Krøl, der tager. Det er rigtig flot, Søren. Bare bliv der. Godt, Søren. Du følger det. Hullet er lidt for stort. Det passer fint, jeg tror, jeg også. Ja. Ja, ja. Og hvis Oliver ender der, så er det alligevel nogle ret gode løbere, han slår. Ham der er Louis nede fra Korsør, ligger der bag ham. Ja, det er jo mange nu. Ja. Kom nu med, Søren! Kom så, Søren! Kom så, Søren! Det er du! Kom nu! Du skal med, Søren! Han slår Gustav. Spørgsmålet er, om hullet til Engelbrek kan forstå. Det er han ikke. Hold da, så prøv at stå ud på Søren. Men prøv at se, hvor hurtigt Engelbrek er blevet død. Jeg tror altså, hvis Søren bare tror på det, så... Det er for sent, fordi han... Han skulle have været med allerede hernede. Ja. Ej, kom nu, Søren! Men se, det bliver alligevel tæt. Det bliver rigtig tæt.